kriminalitet? Jamen, der er mange former for kriminalitet, og der kan vi sige, at det vi ligesom ser på kriminalitet, det er jo overtrædelse af straffeloven, som vi har, og så har vi en hel masse særlov. Og i det øjeblik, man overtræder de ting, så går det ind under det, vi kalder kriminalitet. Og der kan vi så sige, at straffeloven, det er jo en, der fortæller, hvad vi ikke må. Ja. Særlovene, det er jo nogen, der er lavet ud fra, hvis ikke de er dækket ind under straffelovens bestemmelser, så laver man en særlov direkte for det område. Og der kan man sige, jamen der er vi næsten dækket ind på alle muligheder. Og der kan man tage sådan noget som færdselsloven. Det kan vi ikke kalde kriminalitet på den måde. Nej. Medmindre det er så grov, det man laver efter færdselsloven, at det går ind under straffeloven. Okay. Så det er så kriminalitet, det er det, vi siger, det er det, der er indeholdt i straffeloven, og det, der er indeholdt i særloven. Okay. Hvorfor opstår kriminalitet? Det er der jo mange. Der er rigtig mange grunde til kriminalitet, det opstår. Det vi arbejder mest med, det er jo sådan set berigelse, hvor folk de vil berige sig selv og prøve at skaffe dem nogle vindinger på den ene eller anden måde, enten det er penge eller ting eller hvad det er. Og der, hvis ikke man selv har mulighed for at købe det, som man vil have, så sker det jo det, at man begynder at lave kriminalitet. Og det kan så være, at man stjæler de ting, som man gerne vil have, eller også at man går ud og stjæler nogle andre ting, som man så omsætter og får penge for det, og så kan man købe det, som man ikke kan opnå. Ja. Det er selve berigelseskriminaliteten. Og så kan vi så tage vold, drab og de ting. Det er jo også kriminalitet og af den slemme slags. Og der kan vi sige, jamen, der er det jo fordi, man er blevet uenig med en, eller der er en, man ønsker, der skal dø. Og så kan man jo så gøre et eller andet aktivt for, at de ting, de sker. Hvilken type kriminalitet er der mest af? Der må vi sige, at det er berigelseskriminaliteten, hvor man vil have noget, enten ting eller penge eller andet. Og der kan vi sige, jamen der har vi jo et bredt spekter, hvordan man skaffer sig de ting. Og det er jo ligesom jeg var inde på før, man kan stjæle tingene, man vil have. Eller også man kan stjæle noget andet og sælge og få penge, og så man kan købe